beige, og hvordan jeg ligger nejlagt. Det er måske ikke lige noget specielt, men ja. Det er det, at jeg kan ikke vælge mellem de her to. Jeg siger nejlagt. Den her er meget sød også, der glemmer om den her var så flot. Nå, jeg tager den her, ellers så... Jeg kan også bare tage en hel ende, og så tage den her. Skal jeg gøre det? Okay, det gør jeg. Så den der. Nu tager jeg den her nejlagt for Depend. Eller jeg aner ikke, hvordan det gør, hvad det hedder. Depend, eller hvad fanden det nu hedder. Jeg aner det ikke, okay? Undskyld, men den er jo uden farve. Okay, så tager jeg ikke den. Undskyld. Den har ikke nogen farve nærmest. Så tager jeg altså den her Essie nejlagt. Nummer 221, og den hedder Demure Wixen, eller Wixen. Nej, jeg ved ikke, hvad den hedder. Nummer 721, husk det. Se, hvor flot den er. Der er heller ikke nogen farve. Kan de ikke finde ud af at lave en nejlagt med lidt farve i? Undskyld, den her video kommer til at tage 100 år, så må jeg skulle skrue lidt fra, så dør du i det sammen. Så tager jeg en der 100 på dig for. Nej, den her. Den er det flot. Det er også en Essie. Hvad står der nu? Nummer 41, der står faktisk ikke rigtig, hvad den hedder. Det er lidt underligt, ikke? Nå. Penslen er tyk i forhold til de andre. Pensler plejer at være tynde. Den ser sådan her ud. Den er faktisk rigtig flot. Jeg har sådan noget siddende, for da jeg fjerner nejlagt. Det der vand, det er ikke så godt. Den er godt nok nem at lægge på. Det tror jeg faktisk ikke særlig lang tid. Sådan der. Så er færdig. Og hvis nu man ikke synes, den skal være nok, eller den skal holde bedre, så kan jeg så lægge sådan en lak ovenpå, eller hvad fanden det nu hedder. Jeg kan ikke bare finde lak. Der står ikke rigtig noget. Men der er også et andet lak. Der står heller ikke noget om det. Men det var i hvert fald det var i hvert fald alt for i dag. Så hej.